Tusen Dank für die Interesse in mein gratis Ebo. In den Delaya noch die leckerste Kea-Obskrifte wie bei Odauli hier in mein Café. Der mein Lebensmission til at hjælpe andre med at blive bedre til deres mavelævning. Og derfor lancerer jeg min allerførste masterclass. Planlægger du familiens aftensmad? Måske du ikke en stjerne i køkkenet og synes at det er en besværlig opgave? Med min hjælp bliver mavelævning let, billig og lækker. Lær at lave sund måltid til hele familien på en eftermiddag med min step-by-step masterclass. Jeg hedder Anaïs og kommer oprindeligt fra Belgien, hvor jeg har arbejdet siden jeg var 18 år i en økologisk restaurant i min hjemby Namur. Der lærte jeg af min gamle chef Christian at lave hjemmelavemad fra bunden af med hjemmelavede bouilloner, som var enten på grøntsager eller på kød. Jeg flyttede til Danmark i 2014 og blev forelsket i land og kultur. I det driver jeg min egen økologisk café, i nu 3 år her i Farum i Danmark. I den første masterclass fokuserer jeg på hjemmelavede supper og koldhævet brød. Vi har solgt tusindvis af dem i min café, og nu vil jeg give dig mulighed for at lære mine opskrifter derhjemme. Du kommer aldrig mere til at købe færdiglavede supper, brød eller dyr takeaway, efter du har lært mine opskrifter. Supper fra supermarkedet indeholder mange E-nummer og kunstige smagstoffer, som din krop ikke har godt af. Ved at lave din egen hjemmelavede suppe med økologiske råvarer, vil du få en sundere og mere nærende måltid. Det er begrænset antal plads til min masterclass. Tilmeld dig her på hjemmesiden for kun 149 kroner, og du vil få en VIP-link til online event den 14. januar. Du får en indkøbsliste, så du er klar klokken 14. Vi laver super og koldhævede brød på samme tid. Det hele vil foregå på Zoom, som kan ses på computer, tablet eller mobiltelefon. Du vil se mig, mens vi laver alle trin sammen, og du vil kunne stille mig alle dine spørgsmål hen ad vejen. I slutningen af masterclass vil du have lavet 16 portioner super og 2 koldhævede brød, som er alle sammen fryseegnet og helt sikkert vil nydes af hele familien de kommende dage eller uger. Jeg glæder mig til at se dig til min masterclass.